farmor Nekla har sammen med deres forældre og 2 mindre søskende rejst fra Holstebro til Tyrkiet. De er nu på vej til deres landsby. Det er anden gang, de besøger Körkbenar, efter de for 6 år siden flyttede til Danmark. Körkbenar ligger midt i Tyrkiet. Uzun ince bir yoldayım, gidiyorum gündüz gece, bilmiyorum ne haldayım, gidiyorum gündüz gece, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım, gidiyorum gündüz gece, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece. ماذا حسد هناك؟ دار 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 حد يمسر ناج دريزة يتركز ناج دريزة يتركز بس كان يصير مقاصد Dünyaya geldiğim anda, yürüdüm hayli zamanda, 2 kapılı bir handa, gidiyorum gündüz gece, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece. لو حطت كثيروني تبغى كسكلو ولا تبغى كسكل لا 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 Landsbyens mænd kommer til Nekla og Ramos far for at høre, hvordan familien har det, og for at fortælle, hvad der er sket i Körkbenar, siden de sidst var her. Gæsterne sidder i en bestemt orden efter alder og status. Også borgmesteren er kommet. Nekla, Bedja og Leila sidder i et af husets andre rum sammen med kvinderne og børnene. Borgmesteren har boet 12 år i Danmark. Han var den første fra Körkbenar, som kom til Holstebro. Han har hjulpet flere af landsbyens mænd med at komme dertil. Næsten alle mændene har familie og venner i Holstebro. De vil gerne vide, hvordan det går dem, og Mehmet har mange hilsner med. Sammen med Leila og Jos rister Nekla og hendes veninder majs og spiser solsikkefrø fra haven. Songil er på ferie i Körkbenar ligesom Nekla. Til hverdag bor hun med sin familie i en storby i Tyrkiet. Gönnel bor normalt i Tyskland. Også hun er hjemme på besøg.
Tidam har altid boet i landsbyen, men hendes far har arbejdet i Tyskland. Tidam er Niklas kusine og bedste veninde. Nu er de færdige. Nå, tager vi på noget større harpun. Am poşet bukhuni. Vaya kya? Yemina. Tamam am poşet bukhuni. Slå harpun. Ya Yemina. Yemina. Ya Yemina. Ya vatana. Da vaya Yemina. Tamam. Kayıtları da yok. Ramo har fundet sine gamle venner. Drengene spiller et spil med sten. De har tegnet en cirkel på jorden, og nu gælder det om at ramme de små sten, der er lagt i midten. Den, der rammer flest, vinder. Vinderen får lov til at give taberen et spark bagi. Jeg tror, det var ret i. nej! Nej! Ramo og Nikla afleverer gaven til deres bedstemor. De kysser hendes hånd og tager den op til panden. Sådan hilser alle på ældre mennesker. Det er et tegn på glæde og respekt. अभी चौराई आँख खाली गोगर से हाथ गोगर से रबीनु माधोदू गोगर से रबीनु माधोदू वो सुर माशू करते. Bedstemor fortæller Ramo og Nikla historier, ligesom hun gjorde, da de var små. De sidder på hendes værelse. Bedstemor bor hos en af deres farbrødre. I Tyrkiet bor de fleste gamle mennesker sammen med deres børn.
قوپیش دو داره قوپیش برد کرد گرچو کتی چاره Bedstemor fortæller om en ulv, der engang en meget kold vinter sneg sig ned til landsbyen og ind i deres gård for at stjæle får. Heldigvis fik en af hendes sønner jaget den væk. پیشو گر برد گرچو پوست نخواهی بود شو گر پوست کرده Kørkbenar betyder de 40 kilder. Landsbyen hedder sådan, fordi den ligger ved et lille bjerg, hvor der udspringer mange små kilder. Der bor 3.000 mennesker i Kørkbenar. Sağ ol. Merhaba. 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 Hoş geldin. Teşekkürler. Efendim. Giv mig nogle af dem der. Jeg synes, du har den her. Ved det ikke. Jeg kigger Pepsi her. Kaç lira oldu? 140 lira. Ben olursa. Vallahi çekmiyorum. Kære Ellen og Irene, jeg sidder på torvet sammen med Ramo og drikker sodavand. Her er meget varmt, så jeg er hele tiden tørstig. Her henter man vand i brøndene, har ingen vandhaner. Mændene sidder i skyggen. De taler om min onkels bryllup. Han skal snart giftes, så vi skal til fest. Præsten, som hedder en imam, kalder til bøn 5 gange hver dag. Har ingen kirkeklokker. Kabra çiğ bat kabra. Ar kabra ne diyor? Jeg håber, I har det godt. Kærlig hilsen, Nikla. Nu kan han tage den, så du nu kan du skrive. Ja, for det sidste skifter alle. Güzelsin, ay kız sen benimsin. Ay kız ne güzelsin, ay kız sen benimsin. Ay kız. Hadi Mersa, sen de kalk. Nikla tænker på, om de måske en gang om nogle år flytter tilbage til Kørkbenar. Det er dejligt at være her på ferie, men hun har svært ved at forestille sig, hvordan det ville være at bo her altid.
og måske aldrig mere se Ellen og Irene eller nogen af de andre venner. Ramo har været med sin onkel Mustafa ude ved møllen for at hente mel. Mustafa sørger for, at folk får malet deres korn, nu hvor høsten er forbi. Han har altid haft arbejde nok ved landbruget. Det er ikke alle mændene, der har det. Det er derfor mange af dem er rejst til udlandet. Der kan godt være trist i landsbyen om vinteren, fortæller han Ramo, fordi flere af husene står tomme, og der er kun få mænd. Kvinderne renser bulgur. Bulgur er knækkede hvedekorn, en slags ris, som tyrkerne spiser til de fleste måltider. Stenene sorteres fra, og skallerne siges væk i luften. Kvinder og mænd fra flere familier hjælper hinanden. Det meste af arbejdet foregår ved håndkraft. Nikla er gået hen til sin tante for at se, hvordan hun laver ost. Først hældes mælken i en stor spand sammen med et stivelsesmiddel. Så skal den stå nogle timer og blive sur. Niklas tante og onkel har været gift i mange år. Hun er den ældste af hans 3 koner. Muslimske mænd må gerne have flere koner. Det havde de rige før i tiden. I dag er det kun meget få mænd i Körkpenar, der har mere end 1 kone. Når mælken er blevet sur, hælder kvinderne den syrnede mælk i en pose af sækkelærred og sætter noget tungt ovenpå, så alt vandet bliver presset ud. Sådan skal den stå et døgns tid, før den er klar til at spise.
Bueno, cógemela. Ramo og Bedja gør klar til at slagte får. Kødet skal bruges til deres onkels bryllup. Muslimer skal slagte på en speciel måde. Det siger Koranen, deres bibel. De stikker et hul i halsen på fåret, så det straks dør. Derefter skal alt blodet løbe fra. Det er til blodet, Ramo har gravet et hul. Mehmet beder en kort bøn først. Inden de parterer kødet, skærer skindet fra. Det skal renses, saltes og tørres. Hvis man ikke selv skal bruge skindet, sælger man det på markedet. Undtagen når man slagter på særlige helligdage, så giver alle i landsbyen skindene til borgmesteren. Han sørger for, at de bliver solgt, og at pengene bruges til at hjælpe de fattige. Tromme- og fløjtemusik giver genlyd i landsbyen. Nu skal Ramo og Niklas onkel giftes. Kvinderne danser foran brudens hjem. Bruden er ikke med. Hun forbereder sig på sit nye liv. Brylluppet varer i 3 dage. Kvinderne fester hos bruden, mændene hos brudgommen. Først når brylluppet slutter, får bruden og gommen lov til at se hinanden. Kvinderne skal sørge for, at bruden forlader sit hjem efter gammel skik. Om et par dage, når festen er slut, skal hun flytte over til sin mands familie. Brudens storesøster, som allerede er gift, sidder sammen med hende og giver gode råd om ægteskabet. Kvindernes sange for bruden handler om et godt fremtidigt liv. De smører hænder på hænderne for at bringe hende lykke, så deres ønsker om, at hun må få mange børn, går i opfyldelse. Det er vigtigt for en tyrkisk kvinde at kunne føde sin mand børn.
Ramo er gået over til sin onkel for at se, hvad han laver. Han må ikke komme over til sin bruds hjem, men i aften kommer musikerne og mændene over for at danse hos ham. Han sidder og pjatter med sine venner. De driller ham og siger, at nu er hans frihed snart forbi. Brudgommen skal også, efter gammel skik, have hænder på, men kun på den ene hånd. Det ordner vennerne i nat, når han sover. Hændaen skal bringe ham held til at forsørge sin fremtidige familie. Bryllupsfesten har varet i 3 dage, og brudgommen har endelig fået lov til at hente sin brud over til sin families hjem. I morgen er ferien forbi. Ramo er trist ved tanken om, at de skal rejse fra landsbyen. Det er dejligt, men sommetider svært at høre hjemme 2 forskellige steder i verden. Skolen er begyndt igen for de tyrkiske børn. Nekla er gået derhen for at være sammen med Tidam en sidste gang. Yandaki resmi inceleyin istiyoruz. Neler görüyorsunuz tabak içinde? Lütfen önce. Evet. Armut, elma, muz, bir de portakal var. Nekla synes, det er som om vennerne allerede er langt borte fra hende. De ser så anderledes ud i skoleuniformer. Især drengene, der er blevet klippet helt korthåret. Det er som en helt anden verden. Buna biz ne şeması adı veriyorduk? Bunun adını hatırlayan var mı? Bu şemanın adını. Ben sana bir resim çekeyim mi? Evet. Şimdi bakalım. Çektim. Resmi sana gönderirim. Uzun ince bir yoldayım, gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım, gidiyorum gündüz gece. Gidiyorum gündüz gece, gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım, gidiyorum gündüz gece. Gidiyorum gündüz gece, gündüz gece. Dünyaya geldiğim anda, yürüdüm hayli zamanda.
İki kapılı bir handa gidiyorum gündüz gece. Gidiyorum gündüz gece, gündüz gece.